Et papir og en flaske. Jeg kan sende en besked for at sende hjælp til mig. Nu skal jeg bare skrive, at jeg er strandet på en ø. Afsted, flaske med brev i. Jeg er en militærmand, og er det der en flaske med et brev i? Hej, mit navn det er Andy. Jeg er strandet på en ø, og jeg kan ikke komme væk herfra. Jeg sidder og sender hjælp. Jeg har ikke en telefon eller en AOL-konto. Jeg sidder og sender hjælp via brevdue. Jeg vil straks skrive et brev til denne mand i sort-hvid, og så sende det afsted via en brevdue. Flyv. Wow, er det en fugl med et brev? Nu hvor jeg har taget en trøje på, vil jeg læse det. Hej Andy. Imens jeg skrev det her brev, så jeg en fugl. Jeg vinkede til den fugl. Jeg tror fuglen kan lide mig. Jeg er meget glad for den fugl nu. Jeg har taget den under min vinge, og jeg er glad for den.